Jeg havde ikke regnet med det overhovedet. Så det var en rimelig stor overraskelse at blive kåret som årsmekaniker lærling. Og så specielt fordi min værkfører og alle cheferne, de har vidst det et par uger nu efterhånden. Og de har været gode til at ikke at fortælle mig. Så jeg er meget overrasket. En gang imellem, når vi har rigtig, rigtig meget travlt, så kan vi jo godt sætte Tobias til at lave noget, som en Svend egentlig burde lave, fordi han er så dygtig. Når Tobias har lært noget, så behøves vi ikke at gå ud og kontrollere det, om det er lavet i OK. Altså, Tobias laver ikke noget, som ikke er jeg. Og vi tror 100% på ham. Altså, jeg er overrasket. Stolt over, at min læreplads mener, jeg er den bedste og kunne indstille mig til den pris her. Så jeg kan ikke andet end være glad, jo. Tobias, han har den rette indstilling for at være mekaniker og totalt passioneret over at lave det, han laver. Går rigtig meget op i det. Og rigtig meget opsøgende. Hvis der er noget, han ikke kan finde ud af, kommer han og spørger, og så tager han virkelig til sig. Det er ikke sådan, at han bare siger, at det skal jeg nok selv finde ud af. Okay, jeg skal selv bare det deroppe.